Hej, i dag skal jeg fortælle jer om forskellen på traditionel hudpleje og dermaceutical. Nimio er dermaceutical, og det gør, at de har en lang række fordele, jeg nu vil nævne for jer. Når man tager rens inden for traditionel hudpleje, så er det sæbebaserede renseprodukter. Det vil sige, at det har en alkalisk og en basisk værdi, der går ind og ødelægger syrekappen, som ligger oven på huden og beskytter huden. Tager du dermaceutical rens i stedet for, så går det faktisk ind og genopbygger huden igen. Det går ind og har lige præcis den pH-værdi, som er tilpasset til huden og gør, at du får en dejlig rens til huden. Du kan mærke en forskel, men du går ikke ind og nedbryder den naturlige syrebalance, som ligger på huden. Det er den helt store forskel på de to ting. Traditionelle cremer er cremer, som giver en negativ feedback på huden, fordi de ikke går ind og giver fugt nok. De ligger sig nemlig kun på overfladen, det vil sige, at du skal smøre creme på mange gange i løbet af dagen. Det er også cremer, der gør, at huden glemmer lidt, hvordan den skal hydrere sig selv. Tager du de dermaceutiske cremer, så er det cremer, som genoptræner huden. Det er cremer, som går ind og lærer, hvordan huden skal hydrere sig selv gennem de mange lag, der findes. Det er også cremer, som går ind og giver en genopbyggende effekt, så der du får en flot struktur og en flot volumen på huden. Kosmetiske solcremer har de ulemper, at ingredienssammensætningen er ikke korrekt. Samtidig kan de også give en stor irritation på huden. Det vil sige, at alt i alt får du ikke den optimale beskyttelse, du har brug for. Tager vi de dermaceutiske solcremer, så er det solcremer, som hvis ingredienssammensætning arbejder i synergi med hinanden. Det vil sige, at den giver optimal beskyttelse. Den beskytter din DNA, fordi beskyttelsen er så høj. Den går også ind og har en anti-age-effekt på huden. Og så går den også ind og giver den helt optimale beskyttelse uden at irritere huden. Så alt i alt så får du en bedre beskyttelse via de dermaceutiske solcremer.